Hvad så lige vloggen? Og velkommen til denne video. In today's episode of Snip on Asian, der skal vi til Træf i Vejle endnu en gang. Jeg håber fandme det her kamera, det er blevet okay. Jeg kan faktisk ikke se noget, fordi solen er så skarp. Efter at der er blevet pillet med mine indstillinger, det er godt nok irriterende. Men ja, vi skulle bare i gang med at vaske biler. Det er det godt lige med. Vi har vasket af shotteren. Vi selvfølgelig skal... Jeg vil bare gerne ud og køre shotteren i det vejr her. Så derfor har jeg vasket den, så jeg kan komme ud og køre den. Og lige nu der vasker vi... ja, det er stadig helt fucked det kamera her. Jeg tror, jeg fik reddet kameraet. Ja, det tror jeg altså. Det her, det er meget bedre. Nu kan man da i hvert fald se, at den er lyserød. Fuck, det er irriterende også. Han får aldrig nogensinde lov til at røre med kamera igen, ham der. Det har han simpelthen ødelagt. Nu har jeg brugt 3 dage om at prøve på at fikse det. Jeg har lavet et eller andet. Nu tror jeg, det er godt. Ja, nu kan man i hvert fald se Michelles bil, den er lyserød. Og white body. Ja, der kommer brede fælde på der. Eller det gør der så ikke. Der kommer de samme fælde på, bare med store spacer. Totalt ikke lovligt. Så står de bare og griller. Andreas' bil. Den er pisseklam og beskidt, som I nok vil godt lige gøre det her på lygten. Prøv at se, hvor beskidt den er. Det er altså lidt vildt. Den har sgu bare stået i garagen i evighed efter, når du har kørt regn med. Men den skal sgu også med til Astina. Så det bliver godt. Så vi kommer bare 3 biler og spiller max total smart. Der kan man sige lige nu, der er det jo lækkert, man lige kan skrue nummerpladen af med magneter fra Streetpoint. Så kæmpe shoutout til Streetpoint for at lave sådan nogle seje nummerplader. Der skruer bare tip-top i orden, eller magneter. Det er godt. Jeg håber ikke politiet de ser med, for hvis de ser med, så bare roligt den er skruet fast. Eller noget. Og så Michelles knipkast, den har sgu bare lige tabt en dørhåndtag. Yeah. Imens hun vaskede den. Så det er både dørhåndtag og rode. Ja, roden virker heller ikke. Det er en 36. Ja. Det er meget normalt, at tingene bare falder fra hinanden. Men det er godt til os. Så bruger vi lige det der Meguiars-produkter der. Det var sådan, du sagde det. Produkt. Nu kommer hunden, sko. Hej, Leica. Skal du være med til at vaske bil? Det tror jeg gerne med. Nej, det tror jeg ikke. Hej. Det er sgu meget godt, da. Ja. Den bliver sgu bare lækker. Men jeg tænker bare, at det bliver en kedelig vlog, hvis jeg bare står her og filmer, at vi vasker bil. Prøv lige at se, hvordan den skinner. Jeg er ikke så meget positiv at sige om det folie her. Men det er en pæn farve i solen. Det skal den have. I solen der er det en pæn farve, og på billeder der er det en virkelig flot bil. Men også kun det. Det var godt, det filmede mig der. Jo. Væltede du? Hvad? Væltede du? Jeg tror, det har været en meget bedre video, hvis du havde været i bikini, så havde du nok givet flere views. Det havde nok været lidt godt til os. Men ja, den er sgu okay ren, den her. Jeg ser nogen, der kan finde ud af at lave en kofanger i den. Begge sider. Det ville være lidt rart. Så vil den i hvert fald stå lidt bedre igen. Jeg gider nemlig ikke ud og købe en ny kofanger, fordi det er virkelig dyrt. Men ja, som sagt, vi opdaterer. Så, følg med. Så er vi fandme bare på vej til Trap, og jeg ser hvor sejt det der det ser ud. Nu skal jeg lige holde med at køre. Fuck, det er friere end det der. Nå, jeg tænker vi opdaterer, når vi er fremme. Så lige vloggen. Så er vi fandme bare kommet frem her, så nu er I fast. Og Tøft han har taget sin grimme bil i dag. Hold din kæft, mand. Men den... Hvad er det, når man smadrer forruderne på de andre? Det giver mig skyld for at smadre forruder, men jeg kan jo ikke smadre forruder, når mine ikke er i stykker. Sådan er det, når man kører for tæt på seje biler. Men jamen, vi har lige fikset Michelles last. Og vi kørte faktisk lige forbi politiet, og de stoppede os ikke. De kiggede lidt. Jeg står an, men de stoppede os ikke. Men ja, nu holder vi sgu bare her først for. Spiller fucking meget smart. Jeg holder med den pæne side ude af med fokofangeren. Den er lidt beskidt, lidt støvet, men det er sgu okay. Vi så en chaser, da vi kørte dertil, men jeg ved ikke, om man gaver. Det finder ud af. Jeg har ramt alle de dyr, jeg kan ramme. Ja. Så det er godt til os. Nu venter vi bare på, at der sker noget. Og så fandme om vi ikke bare opdaterer. Nej. Vi er sygt tydelige på den, men det kan også et eller andet, tror jeg. I hvert fald, vi opdaterer. Prøv lige at se vloggen. Saks han er punkteret rigtig mange gange. Hvorfor er du punkteret så mange gange? Du kan godt nok punktere meget i dag. Nej. Og Saks har malet sin bil gul. Jamen det
hjælper mig der fuck. Så nu er det en taxi. Fik taxi. Ja. Og så er der ingen der kommet. Jeg gemmer mig. Der gad jeg. Jeg vlogger dig. Så er det i gang igen. Du skal ikke filme. Prøv lige, du skal næsten se. Jeg vil ikke filme de her Odense pilster. Det er kraftigt, det er kraftigt. Det er sjovt. Det er der, hvor jeg kørte den der lift. Det er min kammerat. Så vi starte det lort igen. Ja, det er bare godt, så er der nogen, der laver ballade det op. Men det må vi ikke. Det filmer vi ikke. Oj! BMW'eren er tændt. Det ligner lidt mere end 39 end 36, men det er den. Stor chaser. Det er Mortens gamle. Det er Mikes gamle. De skal have noget tøj, så han ender med drift på den der. Nej, det skal du spille. Så lige bloggen. Går fandme bare under og kigger på racerbiler her. Der er lige stor chaser. Og i bloggen har vi en japansk 36. Det ligner lidt mere 39 end 36. Nej, 36. Altså, den er meget flot. Men den mangler en kæmpe stor turbo herop. Men der er åben filter. Der er åben filter i. Ej, det er en lukket kasse jo. Så lovligt. Så er der bare A36 på store BBS'er. Det er lidt sejt. Fælden er lidt sejt. Jamen, den er stadig sej. Oj, den er sgu da også lidt sej. Galant. Det er da ret fed. Fun fact, man kan få den der i en AMG. What the fuck. Så lige stor turbo i 30. Det der, den er faktisk også lidt sej. Ægte racercykel. Så den der. Den har sgu fået ny hjul. Den har ikke minifæld mere. Det er mange penge. Så rig bliver jeg nok aldrig. Så er der bare Brian-biler herovre. Kæft, den er kællingebygget, den her. Tøsebygget. Undskyld. Du er bare på YouTube, så bare, med det sammen. Ja. Så er der lige lave wear derovre. Og så er der en kæmpe wang på den bil. Så er der bare BMW her. Og kæft, den larm. Det er Alex Chilus gamle, faktisk, for mange år siden. I kan finde en orange til nogle af mine allerførste videoer. Det var sgu dengang. Dyrvogn. Og så er der bare en brun 34. Det er der også en land. Wow, flot Skoda. Så kan I komme. Vi går sgu modsat, ja. Vi har sagt ikke lært, det går ind. Film ham. Farvel. Film ham. Jeg filmer ham. Der er lige starte. Så bliver vi sgu kørt ned her. Oj, den er fed, den der. Den er sgu lidt sej. Der er også en vankelmotor i her, tror jeg. Så kom. Slåskamp. For bloggen. Slåskamping. Så skal han bare løbe ind i bilen. Så stjæler han hans bil. Åh ja, så mange kan de altså ikke sidde. Føj, siger jeg bare. Så er der lige en MX-5'er, der har fået tjener. Det skulle sgu da lidt sejt. Jeg gad stadigvæk. Der var faktisk en i vloggen, der ikke var tilfreds over, at jeg sagde gode ting om en MX-5'er og dårlige ting om en Mercedes. Jeg vil gerne sige undskyld, men jeg mener hvert et eneste ord, jeg sagde. Lige spikes. Lige til, hvis der er pæn, sagde den her. Så er du ved at tabe den her nu. Øj, han så det ikke. Det var heldigt. Det er lidt træt, den chase. Det er sejt, det der skærm. Brian. Prøv lige at se, hvor flot det er. Prøv lige at pege på det. Pege ordentligt. Du må ikke røre den. Det er min kammerat, du må ikke røre den. Se, det var den der, du kaldte en prelude. Det var den der, du kaldte en prelude. Ja, der kører preluden, mand. Der siger jeg bare, fuck. Prøv at se ham, der er den der. Han kan ikke engang finde ud af at passe på en kofanger. Ham der til gengæld, ham finder også, han er bøs. Det håber jeg ikke. Jo, det er han. Hans kammer eller kæreste går der. Der siger jeg bare, fuck, vi sparker sagt. Ja, Saks, han skal ud og køre Brian-kørsel nu. Det er sådan noget Brian-kørsel, man ikke... Hvor kæft, noget mærkelig musik, det hører hernede. Der er sgu lige compact. Det er det godt. Det er sat med god vejr i dag. De sidder bare derovre og chiller på deres sofa. Hjemme laver sofa. Oj, prøv lige at se den Audi der. Stor turbo. Den skal vi lige over filme. Det kan vi godt lide. Den tror jeg altså rimelig vise.
Den er sgu da let sej. Vi skal have Audi-manden hen. Jeg har ikke nogen Audi-mand. Du er Audi-mand. Nej, det har jeg ikke. Er den hurtig, eller hvad? Fuck, det er en stor generator. Det er sgu da bare en R32'er. Den er 32. En stor generator, når på. Så er der sgu bare to gule smagerkasser. Prøver du lige at lege mig med den kobling mere, eller hvad? Hej venner. Jeg vil sige, det er godt, du har så mange ekstra hjul med, fordi du er allerede punkteret. Den er flad. Nej. Den har været flad meget længe. Ja, den er lidt flad. Lidt flad. Prøv lige at se, så er der sgu bare motorcykler. Til lige motorcykler. Der er en Ducati. Det ved jeg. Synes du? Jeg synes, den der er fedest. Den er total race. Den her, den er lidt brian. Den her virkelig sej, den bil her. Sådan en gammel cash. Det er en Ford. Jeg ved ikke, hvad det er for en Ford. Jeg ved bare, det er en Ford, fordi det står der. Den er lidt sej, hva'? Lidt gammel, men det er meget sej. Er der kommet anden sejt her? Det ved jeg sgu ikke. Der er kommet en gammel E28. Den kan vi da godt lige vlogge. Se om det kan noget. Ja, E28. Og en Golf 1'er. Det kan der også en eller anden, tror jeg. Nu er jeg sgu bare alene og lonely her og vlog. Lige en gammel E28 med har den Ricardo sæde i. Det var lidt sejt. Har den fandme konfetti i Ricardo sæde. Ægte JDM sæder faktisk. Jeg må ikke engang se på vloggen nu. Den har så god. Den er sgu lidt sej. Og så lige en Golf 1'er. Den er faktisk ret fed. Det er lidt Brian. Oj, her kan man se sæderne. Der var vinduet rullet ned, sgu. Det er alligevel dyre sæder. Det gad jeg gerne have til Sfjorten. Så mange penge har jeg bare ikke. Det er sgu ikke rigtig nok til. Og så lige den der. Jeg tror, det er en 35 i... Måske en 340, jeg ved det ikke. Nok noget af den stil. Men det er sej. Lige noget Ford. Ægte racerbiler. Så kommer Mark sgu lige i sin store fede AMG'er der. Den siger lidt sej. Det gør den. Den kan eller andet. Den er sgu lidt sej. Lige lidt Brian. De er fucking nørder, mand. Ja, den er sgu meget sej. Stor AMG'er der på luften over under dagen. Michelle står lige og flexer sine spacers. Jeg skal have det her centreret ud. Men jeg gider ikke køre på nettet, fordi... Prøv at se, hvor gangster han ser ud ham der. Og Saks, han er færdig med at skifte hjul. Han er færdig med at punktere i dag. Det er kun kobling. Det er kun kobling, der er punkteret helt. Ja. Det kan vi godt vurdere på. Prøv lige at se en chef, der kommer der. Fuck, den er fed, mand. Den er altså lidt Brian. Den er godt nok lille. De har altså en fest, dem der. Det var lidt tight. Prøv lige at se den her vogn her, mand. Det er en ægte hård Mercedes, den her. Jeg er lidt mere fan af de andre hjul, han havde på. Men den er stadig sindssygt sej. Den er godt nok lav. Føj den er lav. Så holder der bare alt muligt brierne dernede. Der kan vi ikke gå ned, fordi vi er ondt i fædrene. Og så børnene, de går derop. Hold nu kæft. Åh, ja! Hvorfor er det... I prøver på det der hver eneste gang. Og jeg har aldrig lagt mærke til den der front. Det er lidt brierne. Det skal lige have fandt i basen af nation. Prøv lige at se en smagerkasse her. Grøn kabine. Men han har sgu fået hvide baglygter. De er i hvert fald Brian. Det er lidt sej. Men det er basic. Det er det, jeg siger. Det var derfor, vi har lavet vores spoiler om, fordi det er basic. Kan vi finde muslerne? Ja, finde. Fuck, det er smadret. Jeg kan lige finde, hvordan den tager på. Prøv lige at se, hvordan det er lavet, det der. Hold! Man kan godt se ham der, han er ved at blive mekaniker. Ja, ja, ja. Og hvad så med et weekend og siden, da den også var tabt? Jeg har tabt noget. Og så er der lige en Brian Ford med dobbelt rør, eller? Hallo! Fuck, ikke slås! Vi er i blokgøen, så vi kom hjem fra Emil Nation træf. Ja, det var sgu fedt nok træf. Der er jo ikke så meget at sige. Det er hyggeligt, som det plejer at være. Prøv lige at se, hvad vi har fået. Sponsoret af Drive Meetups.
lige en Snipper Nation banner, fordi vi skulle tage autoshow. Så derfor så skal vi lave en sej stand med lysshow og sådan noget. Så kom til autoshow, kom og sig hej, vi kommer. Hvilke biler ved vi ikke helt endnu, men vi kommer i hvert fald med en stand. Jeg tror måske, vi har en lyserød BMW med, fordi hun vil rigtig gerne prøve at have sin udstillet. Ja. Men ja, hop lige ind og download Drive Meetup appen og kom til autoshow. Og så smid lige like og subscribe til kanalen, fordi det hjælper bare en hel del. Gå ned i beskrivelsen. Der er links til tøj og klistermærker og banner og alt muligt sejt. Køb noget sejt. Støt mig. Det vil være virkelig sejt. Og så ses vi bare i den næste. Feel me. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25. I'm thanking God for letting me see in 20.